vi på Larsens plads, Holly? Hop nu, Oscar. Ja, han løb bare sin vej. Skal vi lige prøve at se, om vi kan finde ham? Han står der. Hej, Oscar. Hej, Oscar. Jeg er på Hoppeborgen. Skal I op på Hoppeborgen? Åh, det gik godt, Oscar. Må jeg se dig, Holly? Ja, jeg gider ikke at hoppe lige nu. Du gider ikke at hoppe lige nu? Skal vi gå over og kigge på maden? Så er vi lige på vej for mad. Åh, oh, der kommer Oscar. Og skal du ud og køre i den der? Ej, jeg tror, du skal sætte dig en tand længere ned, hvis du skal kunne styre den. Og så pas, Oscar, du skal ikke trykke nu. Oscar. Hej, Oscar. Hej. Så tager vi lige Holly med her. Hvis Nadja, hun ikke står med... Oscar kommer lige om et øjeblik. Så har du lige prøvet den her for at få en tatovering. Hvad fik du? Hej. Godt nok sej, hva'? Skal du prøve igen? Ja. Så den giv lige bare den der. 20'eren, ikke? Det er i hvert fald til bilerne. Ja, værsgo. Er det en 20'er? Nej, det er en 5'er. Ja, så ser vi lige. Det er en overraskelse jo. Ja. Må vi se? Aron, må jeg lige se den tæt på? Wow. Nu er det istid! Så nu skal vi ind og lave vores egen is! Yeah!
Kan du se min video, hvor jeg gør det? Ja. Skal du ikke have noget krønt på? Jo, jeg vil have det. Eller chokoladesauce, eller... Der er også flødebolle. Er det chokoladekrammel, eller er det Tivoli, Harley? Ja, det er Tivoli nu. Der har du altid på. Der har du altid på. Okay. Og altid noget på. Kan du sige tak for mad? Ja, tak. Og de er lige alle sammen op og hoppe en sidste gang, fordi så er vi på vej hjem tilbage til sommerhuset. Hej. Så er vi lige på vej hjem til sommerhuset efter en hyggelig aften. Så siger I lige tak, fordi I så med. Tak, fordi